Rutine for OB. Ja, Rigsgaard, som formentlig er løbet helt tør efter de sidste 10 minutters bombardement, og ind med Thomas Augustinussen på sin samme plads. Den der situationer. Og som du siger, Babajan uden navn på trøjen. Thomsen, Wirtz. Så bare for en ordens skyld Superliga-debut til Babajan, som endnu ikke rigtig har haft noget som helst. Anlægstid hedder OB på hjemmebane. Thomsen. Der er Babajan i aktion. Og en plads til OB. 4 minutter lagt til. Babajan. Så går en hilsen. Og det gør OB-spillerne også. Svensson der med endnu et farligt frispark. Johnny Thomsen. Og han er ikke rigtig